Goddag, jeg håber I har en hyggelig aften, for det er jeg i hvert fald fucking ikke. Mit navn er DG, og jeg skal ind til Perle, Perle 3, så fucking videre. Danmarks Melodi Grand Prix er noget fucking lort. Uanset hvad I siger, jeg ved jeg er ret, jeg er DG. Lad være fortælle mig, at jeg ikke er ret, for det passer ikke. Med de sange her kan jeg selv skrive fucking sammen i den her lortgitar derovre. Og så kommer man bare at vinde i gigantisk fucking Melodi Grand Prix. Jeg ved ikke, hvad der er galt her med sangene, enten er det fordi, der ikke er nogen gode kunstnere, som stiller sig op og bare tænker, fuck det her, vi vinder ikke alligevel. Eller også så er det bare DR, som der har en virkelig fucking fuld redaktør. Jeg må da selv indrømme, at ja, måske har jeg ikke en form for musiksmag, som mange andre har. Det siger jeg, når jeg hører rock og techno og fuck videre. Og jeg forstår godt, hvis I godt kan lide det. Men jeg forstår ikke, hvorfor fuck I vil sende det op i en europæisk fucking Melodi Grand Prix. Vi ved, vi får tæv. Vi får så meget tæv, du kalder det for Tyskland mod Brasilien del 2, mand. Og det er derfor, jeg har spurgt min geniale fucking Bambus, hvad den synes, og den er meget uenig om, på den måde på, at det fungerer. Den siger blandt andet, at der burde være flere træer i. Den er meget trist over alt det, som der sker, på den måde på, de udfører på en og så videre. Og ja, de har ændret denne gang til, at der ikke er nogen fucking semifinal. Og så i det hele, jeg tror bare ikke, de kommer med nogle gode sange, jo, fordi hvis de gjorde det, så vil vi jo sådan sikkert vinde hvert år. Og fuck dig, face. Jeg ser ud til nogen, der skal prøve en silikkalem igen. Og se, alt hvad jeg behøver for at lave en bedre sang, det er fucking morter og så videre. Ja, det kan jeg også vise jer en anden dag, men ikke i dag, for her prøver vi også.